Og så fik jeg bare ad. Ej, okay piger. Hvordan skal jeres drømmedreng se ud? Jeg kan bedst lide, når drenge de har shorts på. Hvorfor? Så er det jo sommer. No. Jeg synes, det er romantisk, når drenge de kan synge. Ligesom Justin Bieber. Ligesom Jack. Hvem Jack? Der findes kun to Jacker i mit liv. Jack fra Titanic. Og Jack ned fra pølsebaren. Han plejer at give mig rabat. Men Jack, han er ikke sanger. Nej, han sælger pølser. Nej, Jack fra Titanic. Jeg tror nu godt, Jack kan synge Titanic-sangen. Og ved I, hvad det værste ved drengene er? Det er, at de snår. Du ved ikke, hvad det betyder, de er vilde med dig, ikke? Det siger jeg også altid til Morten, når jeg snår ham. Oh. Fucking kødning, man. Så tror jeg nok lige, at jeg skal tilbage i bokseringen. Hvem synes I er den sødeste i klassen? Ole. Er det ikke vores lærer? Jo, og han er helt vildt med mig. Hvor ved du det fra? Han hjælper mig hele tiden med staveord i matematik. Tror du ikke, det er fordi, du rækker hånden op hele tiden? Jo, ellers kommer han jo ikke. Jeg kan bedst lide Lars. Han med de store, dejlige briller. Jeg kan bedre lide solbriller. Hvorfor? Nej, ikke sig det. Sommer! Nå, hvem er med at skide?